Så er det blevet fredag, og det er ovenikøbet fredag den 21. november. Ja, det er jo en dato som alle andre, men når man kigger lidt fremad, jamen så er det jo snart december og tid til julegaver og hvad nu vi har. For mig er det, om ikke juleaften i dag, så lille juleaften. En slags lille juleaften. For i dag, der ankom mit roll-up, hedder det. En roll-up, og det er sådan en sag her, som jeg stiller op rundt omkring, hvor jeg dukker op, og så reklamerer jeg for min nye bog, der hedder Det Nye Guld, GOG 2017-23. Og som jeg har skrevet her, sælges her, det er for, at folk lige kan opdage, hvorfor har han den der roll-up med? Det er fordi, han sælger den der bog her. Så det er meget enkelt, og inden jeg lige siger rigtig god weekend til jer alle sammen, så kan jeg sige, at jeg har også gjort alt, hvad jeg kan. Jeg har gjort alt, hvad jeg kan, for ligesom at reklamere for den her bog. Jeg har købt nogle postkort, jeg har købt nogle plakater med den, og jeg har fået fremstillet nogle flyers, som jeg kan smide rundt omkring. Altså ikke bare sådan smide rundt omkring, men altså smide rundt omkring. Læg dem rundt omkring. Og så altså også de her krus her, som jeg lige, så nu for eksempel nu her, kan jeg lige stå og drikke en kop kaffe eller et glas saftevand af den, og så tænker folk, hvad er det, han står med der? Er det krus? Ja, hvad står der på det? Der står Det Nye Guld, og det er titlen på min nye bog. Det hele nye er, at bogen formentlig, altså bøgerne som sådan, altså de fysiske bøger, de lander her i en masse papkasser på min matrikel her en gang i næste uge, og så skal jeg i gang med at pakke dem alle sammen. Så hvis du bestiller en, så går der nok ikke meget mere end en uge, så har du bogen derhjemme. Skulle lige gå lidt ekstra, så har jeg lige tålmodighed med mig, fordi jeg skal sidde og pakke alle bøgerne selv. Og det er også sådan, at jeg skal lige have smidt dem ud, eller ikke smidt dem ud, jeg skal sende dem ud, eller kørt dem ud, eller bragt dem ud til de forskellige boghandlere, der nu tænker, at det kunne de godt tænke sig. Og hvis du nu bor et sted, hvor du tænker, at jeg kan ikke lige komme ind til Erik og købe en bog, eller jeg vil ikke lige betale for, at den skal fragtes ud til mig, så prøv lige at gå ned i din lokale boghandel og spørg, om de har den her bog. Den hedder jo altså som sagt Det Nye Guld, GOG 2017-23, og den handler om alle de her talenter, GOG har opfostret de seneste år.